Så hej og velkommen til kanalen igen. Og i dag vil jeg ikke helt planket. Videre. Ja, i dag, for 2 måneder siden, der startede jeg YouTube præcis i dag. Er det en måned siden. Så jeg er rigtig taknemmelig for alle de... Altså, jeg forestiller, jeg er en ikke så god YouTuber, som jeg kunne være. Så jeg alligevel har fået den respekt, jeg vil have. Og, det er det, jeg er glad for. Jeg er sikker på, at jeg kommer til at spille med en, der hedder Hubert i morgen på GTA Online. Og det her, det er den 8. maj, den her bliver optaget, men jeg tror nok, den kommer nok også ud den 8. maj, jeg er ikke sikker. Ja. Eller andet. Altså, jeg er taknemmelig for, at I sætter stor pris for mig. Hej. God. Eller, nej, jeg synes ikke, vi skal være færdige nu. Okay. Ja, vi kommer nok også til at spille med en, der hedder Oliver på et tidspunkt, men det bliver ikke i denne video. Og ja. Så nok om et måned siden, for jeg lavede min egen t-shirt. Men what up, I må have det, som det ser ud.